der er noget helt specielt ved den, og det kan godt være svært at sætte ord på, og det kan godt være svært at beskrive, men jeg tror faktisk først, det her senere i mit liv, og jeg har fundet ud af, hvad det er, der fascinerer mig så meget med Mustangen. Bilen har faktisk været i mit liv, siden jeg var cirka 10 år. Min far, han skulle have lavet hans gamle arbejdsbil, og den fik han så lavet sådan en gammel mand, som så tilfældigvis havde den her Mustang holdende. Og den stod bare og blev ikke brugt til noget, og tjente ligesom ikke noget formål. Så min far fik lov til at låne den som lånebil, og så hentede han mig og min bror fra skole. Ja, men det var jo en helt speciel følelse, kan jeg huske, det da jeg så den første gang. Altså, den lød anderledes, og den så anderledes ud, og det var ligesom noget helt andet, end hvad jeg var vant til. Der var ikke gjort særlig mange ting ved den siden 67, og malingen var falmet og krakeleret, og der var huller i sæderne og så videre. Men den havde den her helt særlige patina, som jeg var ret vild med. Jeg kan huske, at jeg sad ude i min forældres indkørsel bag rattet og legede, det var min. Og jeg kan huske, at jeg sad med følelsen af, at det måtte være helt vildt, hvis jeg nogensinde kom til at eje den her bil. Jamen, da jeg så blev lidt ældre, så besluttede mig for at spørge den her ældre mand, om ikke jeg kunne få lov til at købe den her Mustang af ham. Så jeg hævede alt, hvad jeg havde, og sparede alt, hvad jeg kunne sammen, og gik så op til ham og spurgte, om vi kunne finde en rimelig pris på den. Han åbnede så den her lade, og der stod den så, den her Ford Mustang, helt gemt væk over hjørnet blandt gamle biler med papkasser ovenpå, og der har den ligesom bare stået 10 år og ventet på at blive gravet ud. Det blev skilt ad, og jeg blev klar over, at det var et omfattende projekt, der var taget hul på. Men jeg fik også helt om og står den dag i dag som min fortolkning af, hvordan sådan en bil den skal fortælles, og hvordan den skal se ud, og hvordan den skal lyde. Det er virkelig også det, der tiltaler mig ved den kultur, Mustang er en del af. Altså den her amerikanske bilkultur og hot rod-kultur. Det er, at de her biler, de ligesom er til fortolkning. Og det var ligesom også det, Mustang var et udtryk for, da den kom tilbage i midt-60'erne. Og det er netop det, jeg ikke forstod som 10-årig. Det var Mustangs historie, og den tid, den var en del af. Der fortæller om babyboomerne, der blev teenager, og alle de her ændringer, der skete dengang. Og som i virkeligheden skabte en helt ny frihed for mange mennesker. Det var nok det, der fascinerede mig, da jeg så den første gang. Altså, den fortalte den her historie, som indeholder alle de her elementer. En frihed, som Mustang i virkeligheden står for, og det den er for mig.